ind for at genåbne forbindelsen. DSB nedlagde i 1995 forbindelsen København-Gedser-Berlin. Det årlige underskud på driften var på omkring 20 millioner kroner, og passagererne manglede. Altså, vi har sagt det samme hele tiden, at den rute kan ikke drives på almindelige forretningsmæssige betingelser. Men uanset hvad DSB har af erfaringer, var togforbindelsen sat på Folketingets dagsorden i dag, både af Enhedslisten og Venstre, og under debatten var der klart flertal for at genåbne forbindelsen. Argumenterne galt lige fra en styrkelse af den kollektive trafik til at sætte Danmark på det trafikale landkort. Det koster penge, materiellet er nedslidt, og togene skal gå hurtigere. Det er for intet at regne mod det samfundsmæssige tab, det danske samfund vil lide, hvis trafikken i stigende omfang bliver ved med at gå udenom Danmark. Der er ikke udsigt til, at det nogensinde, måske det er for stærkt sagt, men i de første mange år vil blive en egentlig forretningsdrevet forbindelse. Jamen, kunne man ikke netop forestille sig at investere nu, og så sige på længere sigt, så kan det blive en rigtig attraktiv rute? Det vil jeg ikke udelukke på længere sigt, men så snakker vi altså om nogle år, og vi har ikke råd til at bruge de måske 2-3-cifrede millionbeløb, der skal bruges i mellemtiden, indtil det kan blive det. Trafikudvalget skal i den kommende uge udarbejde en betænkning til et beslutningsforslag, som de mange partier kan være enige om, og helst inden sommerferien, mener Venstre. Det vi har sagt til ministeren, det er, tag nu en forhandling med din tyske kollega. Find en fornuftig, realistisk løsning, som hurtigt kan gennemføres, og lad os så komme i gang. Politikerne går på sommerferie den 26. juni, så de har et par uger endnu.